Se, nu har jeg fået det færdige manuskript fra Merlin. Det har taget ham omkring 3 måneder at skrive og 5 forskellige versioner, men her er endelig den sidste final draft, som det hedder. Og nu er det så mit job at begynde at lave storyboards ud af manuskriptet. Det vil sige, at man prøver at visualisere teksten. Man laver simpelthen en tegneserie af manuskriptet, så man lynhurtigt kan få sig et overblik over, hvad det er, vi skal have lavet. Det er jo mit job som instruktør at fortælle den her historie i billeder. Så nu skal jeg prøve at lave nogle skitser, altså nogle storyboards, der viser, hvordan jeg godt kunne forestille mig, at vi fortæller den her historie på den fedest mulige måde ved hjælp af billeder. Nu har jeg tegnet storyboards i næsten 6 uger, og det viser sig, at de 25 minutters manuskript, som Merlin har skrevet, det kan jeg vise ved hjælp af billeder ved omkring 400 tegninger. Så jeg har så lavet 400 tegninger, og de bliver så sat ind på ark på den her måde. Og det gør, at hele produktionsholdet kan følge filmen set som en form for tegneserie, og det giver et rigtig fint overblik over, hvor meget arbejde vi har foran os, hvor mange store oversigtsbilleder er der, og hvor mange nærbilleder er der. De er jo nemmere at tegne og sådan noget. Så på den måde så kan vores producer, vores line producer, som det hedder, planlægge produktionen mere nøjagtigt ved hjælp af de her storyboards.